Et sted? Så noget med et sted? Vil du gerne et sted hen? Ja. Er det her i nærheden? Nej. Langt væk? Så tror jeg, at vi skal bruge en form eller sådan noget. Du har vist en af steder, selvom vi bruger dem så tit. Er det et land? Du vil gerne? Ja. Grækenland? Tyrkiet? Japan? Hvad er der? Vil du gerne til Japan? På ferie? Skal jeg med der? Som assistent? Ja? Det lyder hyggeligt. Det vil jeg gerne. Men hvornår tænkte du, det skulle være? Skulle det være snart, eller hvad? Ja. Altså, jeg vil rigtig gerne afsted snart, men det tager jo lidt tid at planlægge sådan noget. Vi skal jo... Sådan etage. Til noget? Hvad er der? Har vi glemt noget? Hvad er det, vi har glemt? Er det noget med stolen? For helvede, Esther, det er simpelthen godt det. Ej, det er... Har vi glemt opladeren til din elstol? Fuck, det er dumt. Vi får godt nok mega travlt, hvis vi skal hente den. Men det bliver vi lidt nødt til, gør vi ikke? Jo. Lad finde et sted at vente, ikke? Så gør vi det lidt hurtigt. Undskyld. Jeg tror, at lige se, det ikke gør noget. Klokken? Og vi skal bort nu. Vi skal bort nu. Jeg tror, vi smutter. What? Det er tidligt. Jo. God tur. Tak. Hej. Hey. Hej. Sjovt at se jer igen. Ja. Vi er til navn for første. Vil I være med til at lave et eller andet? Det tror jeg gerne, der tager det. Siger jeg. Lækker.